Hej og velkommen til. Det her, det er simpelthen en vlog fra da mig og Anton, vi fik lov til at holde en Google-middag. Google, de spurgte, om mig og Anton, vi ville holde en middag, hvor vi inviterede alle vores YouTube-venner. Men hvorfor fik jeg? Jeg blev da ikke inviteret. Hold nu kæft, Morten. Jamen altså. Du fik en invitation, du kunne bare ikke komme. Nej. Ja, jo. Og til sidst i vloggen, der mødte vi også en lidt særlig person, som I kan se på overskrift. Og han elsker Hellerup, dreng. Men lad os køre til den her vlog. Ja. Albert Dyller. Vi skal ind nu, Albert. Ja, okay, vi skal ind. Vi lige kommer herover, det er skide fedt. Vi er ankommet nu, og her er mega god stemning. Alle YouTuberne er her. Mit hår, der sidder lort, så prøv at kigge, hvad jeg tager med. Kun have fire færret. Det er jo Hellerup, dreng. Du har ikke taget ret. Du ligner en idiot med den hat. Nej, jeg er Hellerup. Så er du fin, eller hvad? Det er faktisk. Jeg håber, du dør. Jeg håber, du får den der hat galt i halsen i nat. Og så brækker du dig ud over det hele, mand. Det er faktisk, det er bare Max's hat, jeg har lånt. Den er fancy. Det er Max's hat. Hvad er det for en grim hat, mand? 1000! Ja, 1000. I må have spist bræk. 1000 kroner, det vil jeg få et kontanthjælp, mand. Den her, det er den, vi også bruger til coverbilledet på selvmusikken. Men nu er vi ankommet, og det er mig. Skål, Max. Skål, Kasper. Skål og tillykke. Drikker du, Rasmus? Det kan du se, jeg gør. Er det Rasmus, der skal der på i dag, eller? Ja, Nej, jeg er bare lund. Rasmus, han har glemt sin kasket. Skål. Jeg har glemt kasketten, så jeg har krøller. Og Rasmus, han har faktisk lige været i London. London, ja, i det. Hvad så, HP? Det er god tid, jeg har stået og pusset. Vi står bare og venter. HP, mand. Hey, hvad så der? Kom nu til. Det vi simpelthen skal i dag, det er, at vi skal have en masse lækker middag. Det bliver så luksus. Vi skal have noget lækkert mad. Det glæder jeg mig til. Det er jo Google. Er det Ralf kasketten? Jeg troede, du var modstander af Ralf. Det er også, det er også. Det er fordi, i dag, der er vi rige. Og så er det fordi, det er Max's kasket. Det er ikke min egen. Hej, Julia. Hej, Katage. Nu er jeg på vej. Okay, nu er på vej. Lige skiltet. Fedt. Fuck, hvor er det luksus, boys. Ja, man, det er lækkert. Hvad laver Oscar der, mand? Jeg sidder og venter, hvor du sætter dig. Hvor skal jeg sidde? Du skal sidde der. Nej, driller du? Der står Albert Dylan, bro. Nej, der står ikke Hellerup, dreng. Så er det ikke dig. Der skal stå Hellerup, dreng. Og satan da. It's beginning to look a lot like Christmas. Louise Bjerg kommer nu. Ja. Det der, det er vores manager, Stefan. Max, det er Jan, vi lavede lyric prank med. Hallo. Hallo. Jeg er rigtig glad for, at I kunne komme. Og et særligt shout-out og tillykke til nogen, som faktisk er på top 10-listen igen i år. Ja, der er nogen, der ikke er på listen. Jeg er på listen to gange. Fejrer jer selv og hinanden. Og heller på drengen, selvfølgelig. Kan du være her? Nu vil vi gerne byde velkommen til alle de dejlige gæster, der er kommet. Og mig og mig selv valgt, hvem vi vil invitere. Så what the fuck? Det som vi har til forret, det er jo noget lækker kylling med bacon. Jeg kan se, det er marineret i noget. Nej, der er i hvert fald noget ost på. Vi skal lige censurere Rasmus. Det er med pulled pork. Jeg elsker pulled pork. Det er lækkert. Vi smager. Stop. Skal vi censurere nu, Rasmus? Ja, I skal censurere. Ingen mennesker er pæne. Jeg har fået sygt meget hate. Må jeg altid sidde og skudte også for, hvad Rasmus, hvad laver du, mand? Det er bare sådan en hyggevideo til farmand. Nej. Ej, det er bare til YouTube. Må filme det ikke mig? Jo, kom. Anton har fået lille alt hår. Og clickbait, er du klar? Nej. Jeg skal selv bruge den. Åh, nå, for satan. Tillykke med din succes. Nu har vi i hvert fald gået og filmet ved spisebordene, og folk de sidder stadig i gang. Og jeg er faktisk den eneste, der ikke spiser, så jeg går lige tilbage og spiser. Sæt dig noget spis. Ja. Nu skal vi ud og tisse. Fjern. Jeg filmer alt, gutter. Åh, det er ligesom at være med i Harry Potter, ikke? Ja. Prøv lige at tjekke det ud. Hvad skal jeg? Jeg skal filme det hele, jo. Må jeg så stå herude og lytte? Ja, selvfølgelig. Den her middag er alt for lækkert. Jeg har allerede spist forret, og det smagte. Vi skal have burger om lidt, så det bliver fantastisk. Og det er Google, der har betalt alt det her. Altså, vi har slet ikke betalt noget. Og det er mig og Anton, der er host. Fordi Google de spurgte, om mig og Anton vil holde en fest for alle YouTubers, så nu vil jeg. Og alle de andre gutter, de tror bare, det er os, der har lagt vores egen penge og betalt. Hvad? Er det gerne betalt? Hvad? Hvad er det gerne betalt? Den her begivenhed. Er det gerne betalt? Jo, mig og Anton selv betalt det. Hvad? Og jeg har så en drink ekstra, hvis det er jer, der betaler. Ja. Så er der kommet bedre lys.
Hej. Men Lou er her, og hun er glad. Og Husum, han var faktisk også inviteret, men... For han gad ikke at komme. Nå. Bare sig det sådan der. Du tog ind for holdet, ikke? Jo. Hvad så, Albert? Du skulle da nødt til at sige et eller andet smukke. Men det er jo ikke... Yeah. Det her, det er en af de smukkeste YouTubers ever. Hej, Albert. Hvor er du sød, Albert. Kys mig i hovedet. Nå, mm. Som jeg. Ja. Og Julie, hun er også. Goddag. Åh, oh, wow, wow. Ja. Mig og Julie, vi er faktisk nogle af de bedste venner. Lidt mere end venner. Ej, det kan du godt sige nu, Julie. Du kan godt sige det, som det er. Mig og Julie, vi går og holder på en lille hemmelighed, der er i Julias mave. Jeg tror faktisk, vi laver rigtig grimme børn. Hvad var prøv at gøre dig formel, ikke? Det gider jeg ikke, når det er i dag. Mønter jeg lige så dig. Grunden til, at vi er her, det er fordi, der er en rewind-list. Og der er nogen, der ligger nummer 2 på den. Og, men burde ligge nummer 1? Jeg ligger på 2 gange. Nummer 2 og 7. Jeg burde ligge nummer 1, men... Og så kommer der burger om lidt, og jeg har fået at vide, de er rigtig lækre. YouTube-logo. 2. 1. Nu. Nu er det rigtig hygge. Det er en flot video. Ja, så klapper vi. Yes. Så sidder selve kongen af YouTuber. Hellerup, dreng. Skål. Vi skal huske at sige, at der kommer ny musik snart, så det skal vi glæde sig til. Der kommer ny sang snart, og jeg tror, der er en ny sang her. Jeg tør så ikke igen. Ja, ja. Venner, nu går vi i gang med at lave en leg, som jeg har fundet på. Atan har også fundet på legen. Men vi laver Mannequin Challenge nu. Sangen var 3 minutter, og du skal også stå stille lige om lidt. Så er der Mannequin Challenge. Yes. Vi starter nu. Kasper, du ødelægger den. Det er Mannequin Challenge, stå stille! Fint, det er der, det er der, Kassen! Vi klapper lige af tjeneren, han var med på den, mand! Yes! Hvor er det godt! Må mig, du skal i... Kasper sang god. Er den bedre end Hellerup, dreng? Ej, det er den ikke. Hvad er det, vi skal med din lortesang? Hvad pus skal være min sang? Det er, at der findes... Det var, at man skulle stoppe mobbningen, ikke? Du synger bare... Det håber I! De kalder os... Lou! Jamen, jeg er en sulten fyr. Min far er også halv jazzmusiker. Det, der sker nu, det er, at alle YouTuberne eller YouTuberne, de er i gang med at tage et hold på to. Vi var celebration. Åh, det ser godt ud, Anton. Rock up, Bjørn. Rock up. I morgen, tror jeg. Ja, det går ikke. Skal vi tage nogle selfies, og jeg tror, Frederik skal lige lægge den der vin der, ellers er der nogen, der bliver... Vi skal bare gå se, der står Rewind. Ja, det var starten. Ja, det var starten. Jeg tror, jeg er på service ham. YouTube Rewind! Fedt. Godt arbejde. Det er Stefan, der er manager for Flake, og vores manager. Og Frederik, han er bare fan. Er det ikke rigtigt, Frederik? Har du set, har du set Flake live? Ja, jeg kommer ind. Frederik, han er der nu. Han er der til alle Flake-koncerter. Twice. Altså, twice. Vi sidder og spiser sådan noget eller andet havregryn, halløj. Og hvem har betalt for det her? Det har du. Jeg tror ikke lige, du skylder os noget tak. Nej. Vi skylder dig ikke noget. Okay, senere, ja. Indtil videre har vi haft det klasse, og vi får en lækker dessert, som mig og Anton har sørget for. Det var dyrt, Anton. Ja. Prøv at, pigerne elsker dig, du er så fed til Mannequin Challenge. Okay. Du er fandme Mannequin, mand. Julia, nu skal vi blive kærester. Ja, tænk over det.
skriv i kommentaren, hvis mig og Julia skal blive kærester. Det er guldrøn. Det er aften, den er omme for dig. Hallo. Hvad? Går du hjem, og så går vi andre ud og lytter os. Prøv at høre. Nej, nej, nu er jeg helt sygt. Er du klar over, at det er os, der har betalt for det her? Vi har betalt for, at du kan få aftensmad og lagt fucking mange penge i det her arrangement. Det er kraftet med mig, Anton, mand. Hvorfor skal jeg så skride? Det vidste jeg sgu da ikke slagt. Det er det, mand. Så bliver jeg sgu da fucking sygt, hvis du også er til mig, mand. Nej, nej, jeg troede, det var fordi, jeg troede, du var Frederik. Sorry, mand. Jeg så bare forkert. Vi kommer ned til et nyt sted, hvor vi skal lige sidde og hygge lidt og have det dejligt sammen med Julia, sammen med Johannes. Der er ikke nogen, der hedder Johannes her. Ah, nej. Rasmus er kommet tilbage. Rasmus er tilbage. Du har lige været med i noget laksebutter-show. Lille laksebutter. Så har Rally fået to drinks. Er det... Jeg har mødt den der pige, hvad jeg skulle sige, lortemusik, lorteindholdet. Vi står her og hygger, og der lige kommer en helt speciel gæst. Er det rigtigt, vi skal bare lave musik nu, bro? Jeg tror bare, jeg skal drikke for meget, faktisk. Ja, men du vil gerne være med på næste Hellerup-dreng. Er det ikke rigtigt? Prøv lige den her. Kan du se det? Det er Hellerup-dreng. Det er noget med kun fyre med Ralph-kasket og sådan noget. Det kan jeg godt respektere, faktisk. For hun vil kun have fyre med hest og med... Nej, det er ikke nok. Måske skal vi lave den uden dig. Jeg tror måske prøve at få spørge Kasper med som feature. Ja. Jamen det kan godt være, han er fed eller... Nå, bro, jeg vil gerne lige have min kasket. Nej, jeg beholder det. Nå, okay. Ja, sådan kan du gå, mand. Altså. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den her vlog. Og prøv at høre, gulddreng, han elsker Hellerup-dreng. Selvfølgelig gør han det. Altså, hvem gør ikke det? Måske. Du kan da også lide den, Morten. Ja. Ja, godt. Men jeg håber i hvert fald, I kunne lide den her video. Smid et kæmpe, fedt, stort like, hvis I kunne lide det. Gå ind og hør Hellerup-dreng, hvis I ikke har hørt den, eller... Selvfølgelig har I det. Men gå ind og hør den, hvis I har hørt. Fordi vi skal ryge op på hitlisten igen. Gå ind og hør den. Hun vil have en hørlover. Dreng som kun tænker på penge. En fyr som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil have en hørlover. Dreng som kun tænker på penge. En fyr som inviterer